inden I ser den her film, så skal I lige vide én ting. Alle de ting, som jeg viser frem i det her show, hvis det viser sig at være noget lort, så smadrer jeg det Lokke-style. Jeg var i Tia her den anden dag, og det inspirerede mig til det her nye show. Fordi nede i Tia og for eksempel Søsterne Græne inde på nettet på, hvad hedder de, AliExpress og på Mini in a Box, Light in a Box, som vist nok er det samme. Alle de steder, der kan du købe en masse lort til stort set ingen penge. Spørgsmålet er bare, er det noget lort, eller kan det rent faktisk godt bruges? Så jeg har købt en masse ting, og ja, skal vi ikke bare gå i gang med den første? Den første, vi skal se på, det er de her høretelefoner. De koster 60 kroner i Tia. Og jeg spurgte ekspedienten dernede, da jeg købte dem, om de var gode, og hun kiggede lidt underligt på mig, og så siger hun: "Hvis der er noget galt med det, kan du altid aflevere det tilbage, og så få en ny." Jeg synes, det sagde lidt af det hele. Ja, det er... Der står ikke så meget på dem. Foran står der høretelefoner, så står der headphones heroppe i toppen. Bagpå står der høretelefoner, stik 3,5 mm stereo, frekvensområde, bla bla. Det er det. 2 meter kabel. Og det står så på 1700 forskellige sprog. Men jeg skal ikke bare pakke pisset op. Her bagpå der er der en papplade. Så har vi plastik. Så kommer høretelefonerne. Og så er der noget pappis her. Det var det. Her er de så. Banditterne. Meget sjovt lige her til at starte med, så kan jeg se, at jeg har to andre høretelefoner. Og det her det er de eneste, som kommer med sådan en beskyttelseskap på selve ved spidsen. Der kan man bare se. 60 kroner. Yes. Og så her på ledningen, der er der en skru op og ned knap, hvilket kom meget bag på mig, fordi det havde jeg sgu egentlig ikke forventet til 60 kroner. Det havde jeg virkelig ikke forventet. De er justerbare her i siderne. Der er der sådan nogle haløjser. Og så her, hvor du justerer ud, der går der kablet fra den ene høretelefon over til den anden. Det er sådan en lille, tynd, meget fin kabel. Jeg tror eddermem, man skal passe på, at man ikke lige flår det i stykker, hvis man lige tager dem på. Lad os prøve at se. Du kan eddermem have en stor knold for at få dem på, altså. Det er sådan en, man kan sætte på maver til, hvis du har babyer. Så kan de høre musik. Lad os prøve at tage dem på. Jeg tror ikke, jeg har ikke så stort et hoved. Okay, de sidder virkelig... De sidder uden på ørerne, som forventet. De maser ørerne sådan ind. Så jeg tror, hvis du har flyveører, så tror jeg ikke, det er en ret god ting. Men hvis du har almindelige ører, ligesom mig, så det sidder det fandme heller ikke ret godt. Altså, man skal enten ingen ører have, eller også så skal man have ører, der sidder meget tæt til kroppen. Lad os prøve at teste med lidt musik her. Får vi lige på lidt Spotify her. Altså en ting er sikkert, det er stort set kun bas, der kommer ud af. Der står også left og right herinde i siden, så der er fedt taget rigtigt på. Men det gør ingen forskel. Det er stort set kun bas, der kommer ud af, ikke ret meget diskant. Så ja, 60 kroner for et par høretelefoner fra Tia. Vil jeg betale 60 kroner for dem her? Hvis jeg var gamer? Nej, det ville jeg ikke. Hvis jeg skulle rejse frem og tilbage med toget? Nej, det ville jeg heller ikke. Så ville jeg vælge nogle af dem bare stikke ind i. De er også billige, dem kunne få alle sidder til en penge. De her, de er ikke 60 kroner værd. Det er det virkelig. De sidder helvede til på hovedet. Jeg kunne ikke forestille mig at have dem her på ret lang tid. Der er et dejligt langt kabel med til, så det er vist det eneste. Og det er lækkert nok, du kan skrue op og ned her på den her ledning. Men nej, lad være. 60 kroner. Gem dem. Vi finder et andet produkt til dig, der måske er mere værd. Det her, det kan jeg ikke anbefale. Så kommer I i Tia en dag og tænker: "Hey, på headphone, 60 kroner, dem køber jeg."